jeg skal anbefale noget til alle sammen, så lad os se sådan en tegnefilm, der hedder Fritz the Cat, som er lavet af, jeg tror det er Robert Crumb, der har lavet den. Så bare handler om en kat, der bare fucking rockstjerne. Altså, totalt syret, sådan en gammel 70'er tegnefilm. Med en kat, der drikker sprut og suger og knæpper helt vildt. Altså, den er for fed. Den skal jeg i hvert fald hjem og se, tror jeg. Igen, den er virkelig fed.